For noget tid siden lavede en kollega og jeg en undervisningsfilm. Den var faktisk ikke vildt god, men vi lagde den herud på YouTube. Og der er vildt mange studerende, der har set den. Prøv lige at se. 127 timer er blevet set af den her film. Og 1084 studerende har set den. Og det vidner for mig at se om, at de her undervisningsfilm har en kvalitet for vores studerende. Jeg har spurgt de studerende ad i forhold til, hvorfor de godt kan lide at se dem, og hvad de bruger dem til. Og lad os prøve at høre, hvad de siger. Altså, jeg har i hvert fald også brugt dem op til eksamener rigtig meget. Også mig. Ja, og opgaver. Når man skulle skrive en opgave, så har man lige kunnet finde dem frem og se dem. Og specielt til PL, hvor der er noget, der ligger langt tilbage, så har det været fedt lige med sådan nogle videoer til at genopfriske. Jeg synes tit, når man ser en video, at der så på en eller anden måde indgår en eller anden form for billeder, eller tegninger, eller tabeller, et eller andet, man sådan kan koble det op på, sådan, så man hele tiden har et eller andet. Hvor når man har en teori, så kan man huske, når det var den video, hvor jeg så, hvor der var det her billede, og så kan man koble sin hukommelse op på det. Ja. Nogle gange, hvis jeg så vil forstå et begreb eller forstå et emne, så det med at have en video, hvor man kan spole lidt tilbage og se det om og om igen. Ja. Jeg har sådan en oplevelse af, at det bliver omformuleret, altså i videoen, sådan, så når vi læser de der lidt tunge teoretiske tekster, altså får man den samme viden, men måske lidt lettere tilgængelig. Det er ikke vigtigt, at det er flot lavet. Så tænker man også selv, okay, mine videoer behøver heller ikke være perfekte, hvis jeg skal lave nogen. Altså bare man sådan tør kaste sig ud i det. Det er meget inspirerende at se de her videoer. Altså, man får ligesom en idé om, at det kunne være fedt selv at gøre. Altså, vi har også lærer forskelligt. Og jeg tror der bare, at der er rigtig mange, der lærer rigtig godt af at se noget visuelt. Det gør jeg. Altså, man kan se det igen og igen. Det kan godt være, at læreren har tegnet noget på tavlen, som så har gjort, at man bedre kunne forstå det, men det kan man ikke bare lige se igen og igen. Men videoen har man hele tiden tilgængelig. Og som lektier egentlig også, hvor vi skal få det læst, kan man jo sige, i stedet for at læse det fysisk, så ser vi en video i stedet for. Eller nogle filosofer, der har skrevet det i 1600-tallet. Altså kan det egentlig være rart at få lidt hverdagsbrug på det, som undervisningsfilm kan gøre. Det handler om det der, når der kommer et eller andet. For eksempel, der kommer tegningerne, eller den der matematikfilm, vi så sidste gang. Hvor, altså man laver sådan en illustration af en graf. På ordblinden er det sådan, især for mig, der er det her med at få det illustrativt suppleret med en tekst. Det giver sygt meget i forhold til forståelsen. Jeg kan se, hvornår den er færdig, og jeg kan sådan cirka se, hvornår jeg skal spole i det. Og det er forklaret på et sprog, altså det har jeg i hvert fald oplevet, at det er forklaret på et sprog, jeg forstår. Så kan du jo bare lige spole tilbage, og så høre det en gang til. Altså sådan gentagelser, og det har jo også en effekt i, at man skal forstå. Sådan, jeg har i hvert fald set den før undervisningen. Nogle gange skal jeg også godt finde på at se den efter, hvis jeg stadigvæk har synes, det har været forvirrende. Og så har jeg også brugt den ligesom Alex til sådan, for eksempel inden eksamener, inden jeg har skrevet store opgaver. Vi synes faktisk, at det er virkelig fedt, at når man ser de videoer derhjemme, så giver det også mere tid i undervisningen til, at man så kan få stoffet i hænderne og bruge det til noget og arbejde med det aktivt. Så man rent faktisk lærer, hvordan kan vi bruge det her, og arbejde på nogle andre måder end at sidde og lytte. Lærerne, hvis vi har set videoen hjemmefra, så slipper lærerne også for at stå og holde oplæg det første halve time, for at vi skal forstå nogle begreber. Så har vi måske forstået dem hjemmefra, og så kan vi ligesom bruge dem aktivt til at lave nogle forskellige ting i timen sammen med læreren. Så vi kan... Men det kan tage lang tid at lave dem, og det bøvler og bakser, når vi prøver at producere de her film. Derfor koster det timer at lave undervisningsfilm til de studerende.